bredt musikalsk repertoire. Jotlebjerg er cowboyden fra Tirol, der er sit eget band. Mette Mira, dansesangerinde med hjerteslag. Bo Young går farmand Birge i bedene og vil til Nashville. Meg Peck, partyband og børneplader. Og Hanne Larsen, en hjælpeløs cirkusprinsesse. Så god hund. Det var godt. Hvad er det dog? Jeg har taget Jotlebjerg med, og han har nogle af sine rigtige venner med. Det er selvfølgelig anført af Jotlebjerg himself, og de hedder det tager du lige. Jotlebjerg og Bøjrørende! Om ikke han så er det umådeligt ærligt. Kaptajn Jotle, velkommen til. Tak for det. Det er jo en usædvanlig stor ære her at have Jotlens konge på besøg på kejserens gamle fæstning. Du har været rundt i hele verden og jotle. Har du nogensinde jotlet i Frankrig før? Ja. Nu? Det har du? Ja. Hvorhen? Medem. Medem i forbindelse med hvad? Musikfestival. Ja. Musik, hvad hedder det dernede? Ja. Er du sådan helt parat til det, der skal foregå lige nu? Ja. Du er sådan nærmest født parat? Ja. Det er man, når man kommer forover. Ja. Nu skal du passe på, altså vi vil jo meget nødig have, at du falder lidt til tigerne her, for du skulle meget nødig ende som en jotleburger. Thomas, de kloge hoved, det er Mia. Og hun synger også. Jeg tror ikke, hun jotler. Gør du? Nej, det gør jeg altså ikke. Det lader jeg ham om. Okay. Jeg lavede noget helt andet musik. Det er sådan noget dancemusik. Og så lavede jeg det der. I can hear your heartbeat. Oh, I can hear your heartbeat. Det kommer vi også til her, det kan jeg godt garantere dig. Og så, du ligner der i øvrigt i forbløffende grad. De to ligner der hinanden noget. Det er det altså også, ja. Er I ikke i familie? Måske. Jo, Hvad? det er vi nok. Det er far og søn. Det er far og søn. Og Bo, han skal svømme. Ja, Bo skal svømme. Du Bo, når du optræder, så hedder det Bo Young. I virkeligheden, når din far hedder Jotlebjerg, burde du så ikke hedde Bo Bio? Hvad mener du? Du skal være samme efternavn som din far? Nej, altså, jeg vil helst ikke sammenlignes med ham, så... Det kan jeg godt forstå. Jamen, det står der på dit tøj. Det står der på dit tøj. Ja, der er noget med, du har sådan en specialsyet beklædning. Hvad er det der for noget? Ja, jeg har mit scenograf på mine underbukser. Ja. Med JBS. Og det står for? Jotlebjerg søn. Jotlebjerg søn. Velkommen til Jotlebjerg søn. Og så har vi ved siden af, der må være sket en fejl her, fordi så vidt ikke, altså hvis du er kaptajn og klogt hoved svømmer, så skal du være den stærke mand. Nej, det går virkelig ikke. Det må du have misforstået. Og du er noget en 1000 kunstner, som er parat til lidt af hvert, men er der noget som helst herude, du frygter? Ja, jeg frygter, at vi ikke gætter kodeordet til sidst, og vi ikke får nogen penge. Det vil også være... Det er nok det, jeg frygter mest, vil jeg sige. Meg, han har taget sine tvillingers lærerinde med i dag, og hun er lidt af en prinsesse. Prinsesse Hanne? Ja. Hvordan er du prinsesse? Jeg er bare sådan en cirkusprinsesse, ikke rigtig prinsesse. Fra Cirkus Hjælpeløs? Ja. Du ser nok ikke sådan et specielt hjælpeløst liv i øjeblikket. Føler du det? Ej, lige lidt. Bryster, det bliver meget værd. Vi skal have det kloge hoved sendt op i tårnet. Pas på tid, vil du følge mere op i tårnet. Om et øjeblik bliver jeg tumlingen om at slå på gongongen. Og for det øjeblik har I 65 minutter til at skaffe jer for det første 6 nøgler. Og bagefter skal du ud og svedes, så skal I skaffe ledetråde nok til, som Meg snakkede om, komme ind i skatkammeret og få hentet tusindvis af bojarder, forhåbentlig. Tumling! Le gong! Jagten er i gang. Og tro mig, fornøjelsen er helt på jeres side.
næsten sikker på, at du ikke kan gætte, hvad det er, jeg er i gang med her. Jeg har lidt besvær med det selv også. Men lad os nu se, om du i hvert fald kunne gætte den første gåde. Og det skal jeg lige have en nøgle her til dig. Sådan. Så det bliver spændende. Ja. Første gang her. Jo. Er du klar til at høre? Ja. Det var godt. Du kan tabe det, uden at miste det. Du kan lægge det i blød, uden at det bliver vådt. Hvad er det? Lad tiden regne. Modet. Du kan tabe det, uden at miste det. Du kan lægge det i blød, uden at det bliver vådt. Jamen, er det rigtigt? Ej, hvor godt. Pige, det er jo fuldstændig rigtigt. Værsgo. Tak skal du have. Og så lyt ned til de andre med okay. den glædelige meddelelse. Yeah! Så har vi den første nøgle. Lad os komme videre efter den næste. Jo, et udmærket start, så om ikke andet, kaptajn Bio, så har du valgt et klogt hoved. Så det var altså et klogt valg. Nu findes der jo et gammelt ordsprog, som siger, at liden tue kan vælte stort læs. Nu ved jeg ikke, om det er en fordel at være en liden tue, eller være et stort læs, eller en tiger. Bio, du skal ikke stå så tæt på, at du hisser tigerne. Der er noget med din kropsduft. De er vildt med jotleburger. Herinde har I brug for... Jeg tror i virkeligheden, altså det skal i hvert fald være en liden tue, der kan vælte et stort læs, men et stort læs vil også være meget fint. Det skal være en stærk mand med gode kampevner og en rimelig god balanceevne. Det tager du selv, Bio, ikke? Eller hvad? En stærk mand. Nej, det skal det. En stærk mand, det er Mæk. Det er Mæk. Den er Mæk 10. Voilà! Så er det Nøglen er for enden af bommen hen på endevæggen. Han skal sådan set bare hen og hente den, men modstanderen er jo i vejen, så han skal tage den store vatpind, og så skal han værfe ham ned. Det må han kan. Hej! Tillykke med det. Godt. Hej væk da! Op igen. I må hæppe lidt på mig. Kom nu da! Ja. Kan du ikke holde balancen? Gå efter benene. Roligt træk. Han er sgu bedre det at holde balancen. Gå efter benene. Giv ham en bag i. Giv ham en bag i. Så, lige med. Hurtigt hen efter nøglen. Hen efter nøglen. Op efter nøglen, Mæk. Op efter nøglen. Den er for enden af væggen. Den skal op på bommen. Du skal op på bommen der. Og så skal du se, om du kan nå nøglen et eller andet sted. Der var han. Og så løber du tilbage. Og smuk. Så løber du tilbage. Uden at komme til skade. Vi skal bruge en mand igen. Der var han der. Godt. Det var ikke så. Er du vant til at kæmpe med kæmper? Nej, det er jeg bestemt ikke. Jeg kæmper kun med mine børn, de er ikke så altså. Det er lidt en størrelse. Godt. Vi har allerede 2 nøgler og 61 minutter. Lad os komme afsted efter nogle flere. Jeg lagde mærke til, at hver gang I jodler, så brøler tiger. Der var den igen. Det er mine venner. Lad os nu se, om det er sådan. Okay, Hanne, vil du ikke lige tage lidt frem? Fordi at, jeg ved ikke, altså når du arbejder som cirkusprinsesse, der er også noget med, at du en gang med hjælper sådan en knivkaster, ikke? Du er faktisk assistent i sådan noget. Jo, der kender jeg ham jo på forhånd. Er det dig, der står inde med kniven, når det kommer susen, eller hvad? Ja. Og det er mig, der kaster. Fordi det er ikke dig, der skal kaste nu, Jodla, men du får brug for en kvinde, som måske netop har de erfaringer, som Hanne har. Så jeg ved ikke, om det vil være godt valg. Jeg er en kvinde, som kan håndtere et gammelt håndvåben, et af de klassiske håndvåben. En kvinde, som er i stand til at kaste med ynde og præcision. Skal det være en kvinde? Det skal være en kvinde. Jamen, så skal jeg være. Så er det Hanne. Jeg tror, det var et excellent. Godt. Det klarer du. Voilà! Okay. Nøglen sidder inde bag et af piratportrætterne.
Hanne skal kaste kniv efter piratportrætterne, men hun skal lige se, hvordan man gør det. Det vil Fortes pirat nu vise hende. Jamen, nu står han også meget tættere. Det var sådan rimelig godt, det han gjorde. Hun skal altså få kniven til at sidde fast i piratportrættet, okay? Ja. Godt. Det kan være, at du skal coache hende lidt. Jamen, hun ved, at hun skal falde ned. Kom igen! Kast nu hårdt. Kast hårdt. Jeg skal lige finde hun skal ikke nej, hun skal ikke kaste så hårdt. Nej, det skal du ikke så hårdt. Nå, undskyld. Ja, hvor er det flot. Så skal hun ikke op mere, den er jeg faldet ned. Ja, så det der er nede bag et af dem. Det var ikke det. Kast ligesom da vi prøvede det. Ikke så hårdt. Prøv nu her, han er ikke også lidt... Han er også lidt for langsom til at samle de nøgler, havde lige knive op. Har man ikke flere? Det kan godt jage lidt til ham, Tom Tyson derinde. Bare kom, Anne. Så blev vi. Hvordan er tiden? Den er fin. Bare god. kør løs, bare kør løs. Kom her. Ikke så meget kraft på. Ja, nu er jeg jo af det. Ja. Nej, hvad griner han bare? Kom nu. Stille og roligt. Ja. Nå, det er jo godt. Han skal gøre noget hurtigere med det kniv der. Det var der ikke. Nej, den var der ikke. Der var han. Det var den heller ikke. Det er ret godt, hun har allerede ramt 3-4. Der er god tid. Bare glem ham. Ja, du skal ikke tænke på ham, kaptajnen der. Sørøver. Bare bliv ved. Yes! Hun skal selv hen og hente. Hurtigt, Hanne. Hent. Så lad jeg komme ud. Kom nu. Der var Det er godt. Jeg vil sige, det var et godt valg, at du valgte knivkaster i stedet til det her nummer. 3 nøgler allerede. Det går jo strygende. Det går i strygende. Videre efter flere. Inde i den her celle, der kan man komme ud på sådan en behagelig lille gåtur. Det er sådan, man kan gå uden at flytte sig på stedet, fordi at underlaget her, det bevæger sig. Men man skal nu altså fremad, og det handler om her, det er, at man skal for det første passe på, at man ikke kommer til at gå ind i snoren der. Og så skal man have fat i de her spande, som er fyldt med vand, som I kan se. Og vandet skal man så have fragtet herhen, og vandet skal så, og det er meget vigtigt, at man er præcis her, man ikke bare plader det ud over det hele. Vandet skal hældes ned i det her hul, som altså ikke er større end sådan her. Og når vandet så er kommet herned i, så vil det fylde den her beholder, som vil på nøglen, som er her, til at stige op. Sådan, så man kan tage den der og gå ud. Camilla, jeg synes... Kender du en bedre vej heroppe? Det gør jeg. Det kan både Men du får ikke at vide, hvordan det er. Jeg synes, det går en lille smule for godt i øjeblikket. Jamen, det er fantastisk, det her. 3 forsøg, 3 nøgler. Jamen, jeg har selv fundet mit hold, jo. Vi gør noget ved det nu. Nå. Nu ved jeg, at du er jo et naturmenneske, du går meget på jagt og Ja, jeg kan godt lide at gå på jagt, ja. elsker den friske Det er luft mere, og det sådan. jeg går i dyrene, jeg skyder dem næsten aldrig, for jeg kan sgu ikke ramme dem. Herinde vil jeg lige sige, der er det meget vigtigt at være præcis, så hvis det er dig, der skal indenfor, det var måske en god idé, så ville det være en god idé, at du var præcis. Skal man skyde? Altså, det er en lille gåtur med sådan den friske luft og sådan det friske, sådan lidt småregn og sådan, det vil jeg det. Det kan risikeres derinde. Det er svært at bruge en mand, som ikke har noget imod hverken gåture, frisk luft og regnvejr. Det er jeg sgu også ligeglad med. Er det dig? Det er godt. Og hvordan det går naturmennesket i Otlebio herinde, det ved vi om et øjeblik. Velkommen tilbage til Fort Boyard, hvor naturmennesket i Otlebio nu skal ud på sin livs spaceretur. Gør det godt. Voilà! Hvad er det så, I der? Nøglen, den sidder i den gennemsigtige cylinder for enden af løbebåndet. Nej, den sidder i den For at få den op, så skal han fylde tanken med vand. Vand, det er der i spandene, som hænger over ham, okay? Op ad trappen, Bio! Op på løbebåndet. Op på løbebåndet! For enden af det er bedst. For enden! Der, ja, op! Og så skal du bare gå! Du skal bare gå der på båndet, og så skal du tage de spande, der hænger op i loftet. De er fulde af vand. Hvad skal jeg med dem? Ja, mens du går. Gå! Han skal lige Og du skal skynde dig. tempo for. Hvad skal jeg gøre her? Du må ikke spille! Det er godt. Sådan der! Det er rigtig væk, der frem og sådan lidt. Op igen, Bio! Det er kraftedeme, der kommer op. Det er nok en fordel, at han ikke smider Det går spandene. an, Prøv det her, bånd. Pas på, at du ikke spiller vandet. Du spiller spanden ved siden af. Ja, det er godt. Sig, han skal gøre det stille. Han skal få Du et skal gøre det tempo. stille og roligt. Han skal få et tempo, så han ikke falder ned hele Find tiden. tempoet. Find tempoet, Bio. Gå tempo, så han ikke falder ned hele tiden, fordi han går på husforbi.
Kan du ikke finde et gå-tempo? Nej, mere luft. Nå. Så tag lidt vand. Der er masser af det. Du lige stoppe det bånd. Bira! Prøv at finde et tempo, når du går derop, så du går stabilt. Så du ikke falder ned hele tiden. Prøv at få rytmen, når du går. Inden du gør det der. Og så skal du passe på ikke at spilde for meget vand, fordi så kommer nøglen ikke helt op. Det glemmer det. Sådan der, ja. Det er rigtig godt. Stille og roligt, stille og roligt. Rigtig godt. Spænd ud til siden. Gå! Ej, hvor er det sødt. Biva, kom ud! Det kan jeg ikke. Nej. Der er masser til nu, han kan bruge godt. Nå, okay. Hvad sagde han? Jamen, de sætter jo bare en op på det. Er du okay? Har du helt mistet pusten? Ja. Okay. Jeg kan ikke løbe så stærkt. Okay. Vi løber langsomt hen til næste. Så sagde han ikke, at det skulle være en god tur. 3 nøgler, 53 minutter. Vi kommer til at svede så meget ind i den sal. Du sagde, at jeg skulle gå lige tur. Jeg så du gik der baglæns for fuld drøn på et tidspunkt. på røven ned af et slæsk. Det så godt ud. Kønt, det var det. Og der blev slåsset. Flot. Nu slipper du. Det garanterer jeg dig for. For nu skal du vælge en kvinde. Nå. Det skal en kvinde, som ikke har noget imod. Jeg sidder lidt højt op, gør jeg ikke, Kaj. En kvinde, som ikke har noget imod en lidt fængslende oplevelse. I hvert fald for en kort periode. Hvem er det? Du har 2 af slagsen. Jeg tror lige, han skal lov. Kan du vælge? Skal det være Mia eller Hanne? Mia. Det skal være Mia. Okay, Mia, den fængslende oplevelse, den starter her med, at du sætter din venstre hånd ind i det her. Det kunne være dig. Sådan. Så. Er det tilpas? Ja, det... Kan du bevæge lidt? Ja. Du får brug for at bevæge dig meget herinde. Ja. Voilà! Så. Den højre hånd også. Godt, Mia. Bare lige igennem. Nøglen er for enden af det lange rørsystem. Hun skal hele vejen igennem rørsystemet, og så komme forbi alle de forhindringer, der er. Til sidst får hun nøglen. Hvis ikke hun kommer ud inden tid, Nu skal du bare lige, så er hun fanget. ikke skrue helt af. Ja. Se der er et lille hul deri. Godt. Her er et lille Det hul. er rigtig godt, Mia, det der. Perfekt. Der er et lille hul. Det skal gå hurtigt. Det skal gå lidt hurtigere. Nøje hurtigere. Det glemmer det, Mia. Hun skal passe på, at hun ikke brænder sig på dampen, der er derinde. Du skal passe på, at du ikke brænder dig på dampen derinde. Ja. Bare skru lidt ud. Ikke helt ud. Ikke helt ud, så kan han godt gå forbi. Ikke helt Ikke ud. helt ud. Ikke helt ud. Det går fint. Bare sæt dampen op. Der er rigelig god tid bare at fortsætte. Hvad gør jeg her? Kan det gå? Drej den. Drej håndhjernet. Så den vender opad. Hullet vender opad. Så det vender opad. Nej, der, ja. Nedad. Ja, der sker ikke noget. Lidt frem. Ja, og så lidt frem og så. Ja, rigtigt. Det er rigtig godt. Du er god, Mia. Jamen, det sagde jeg jo. Det sagde jeg jo. Det er godt valgt, det der. Det er godt. Så kører han. I må huske at banke højt, hvis jeg skal ud, for jeg kan ikke rigtig høre noget herinde. Der er god tid. Hvad? Er der god Der er tid? god tid. God tid. God tid. Bare bliv ved. Bliv ved. Det er rigtig Ja, godt. men husk, ja, men det Du gør. ved godt, hun er fanget, hvis ikke hun får nøglen. Hun kan ikke banke hende ud, til den er gået. Hvor er den nøgle hen? Den er for enden af rørsystemet. Så den er i alt fald i det rørsystem. Det er godt. Ja, det er fint. Ikke helt af. Ikke dig så længe. Pas så på, så drejer du. Du skal ikke dreje den helt af. Og så løft den skive nedenunder. Løft skiven. Nej, den nedenunder håndtaget. Shit, mand. Løft skiven ned under håndtaget. Løft den op. Det kan den ikke. Jeg bliver nødt til at løsne mere. Så. Ja, det er rigtig godt. Og der er god tid nu. Ja, du skal have lidt fart på. Det er lidt meget. Og så du skal faktisk skynde dig i veje. Du skal have rigtig meget fart på, Mia. Ja, kom nu, kom nu. Skru. Det er godt nok. Så er du ved. Giv med. Det er forholds vej, eller hvad? Hvor langt skal du? Den er ved at være der, men hun mangler lidt endnu. Skynd dig! Skynd dig! Du skal gå hurtigt! Ja! Nu! Hvordan får jeg håndjernet af den der? Du kan ikke få håndjernet af. Det var fortsæt. Fortsæt. Fortsæt! Er der noget fejl?
fange! Mia! Ja? Mia, desværre, du nåede det ikke. Jeg kunne overhovedet ikke høre jer! Hun kunne næsten ikke høre sig ind. Mia, er du okay? Jeg kunne slet ikke høre noget. Mia, Ja? du skal bare blive der. Du er fanget, du nåede det ikke. Men vi ses nede ved Tigergrotten. Mia, hør her. Hør her, Mia. Der kommer en stor mand og henter dig om lidt. Og så mødes du med os senere nede ved Tigerporten, okay? Okay. Hvad så? Ha' det godt, Mia. Vi ses. Du gjorde dit bedste. 3 nøgler har vi. Ja, det er for lidt. Okay. 48 minutter. Lad os komme videre efter nu. Farvel, Mia. Nu begynder Ford at sparke tilbage, så fik vi gjort kål på den første af jer. Det var Mia. Jamen, det var synd. Det var ærgerligt, men hun er i gode hænder. Hun skal ned i Tumlingens fængsel, og der er både hyggeligt og rart og dejligt selskab. Jo. Herr Jotle, kaptajn. Du er nødt til at vælge holdet et nyt klogt hoved, fordi vi skal have det kloge hoved op i tårnet til vismanden nu. Og jeres kloge hoved sidder jo i fængsel i øjeblikket, så hvem er det kloge hoved? Hanne, hun er skole. Det er dig, Hanne. Skolelærer. Det er væk, som om det skulle være en fordel. Du kender vejen. Lige ud på den skole. Stadig går. Og nu, ja, så er der kun 3 knægte tilbage. Kan vi ikke se en Camilla? Den går ikke. Den vil vi meget gerne beholde herude, hvis vi kan få lov til det. Vi har brug for en ihærdig og slidstærk mand, som ikke er bange for lidt fysisk arbejde. Nå, det er synd. Nej, det behøver ikke yderligere forklaring. Jamen, det er glimrende. Bo, træd an. Voila! Nøglen er ude til højre i den store labyrint. Han skal føre tværstangen hele vejen igennem labyrinten og ud på den anden side, så udløser nøglen sig af sig selv. Det var det, han skulle passe på. Når han får den ned fra neden, skal han starte forfra. Han må ikke få den helt ned på gulvet. Op og starte igen. Bo, du skal op og starte igen! Når du får den helt ned i bunden, så skal du starte forfra. Så han skal passe på, at han ikke får den helt ned. Ja, du skal passe på! Du må ikke få den helt over. Men bare gå til den! Labyrint! Godt. Fuldstændig rigtigt. Det er flot, Bo! Det er rigtigt. Får han stød? Ja. Nej, jo. Ja, det er godt. Det er godt, Bo! Skal du nok op af? Du må ikke få den helt ned! Ja, og så op af igen. Det er rigtig godt! Det må godt gå lidt stærkere. Det må det nemlig gerne. Pas lige på. Kom så, Bo. Kom nu. Ja, det er godt. Det er godt! Ja, der skal jo lige stå mod sanden nu. Det skal gå lidt hurtigere! Kom så, Bo. Ja. Ja, op. Det er fint. Det er fin stil. Og så rundt med uret. Rundt med hjulet! Nej, lige rundt med hjulet her. Med uret. Med uret! Venstre hånd i hjertet op, og så over. Ej, det var for langt. Op i toppen! Lige til stille, Bo. Opad. Det er godt! Og så til højre. Du kan godt tage 3 derop. Ej, det er... Nej, det er det jo. Det er godt, Bo. Det er godt, Bo! Det er godt, Bo. Kom nu. Gå lidt hurtigere! Rolig, Bo. Vi har andet tiden. Kom så. Kom så, Bo. Kom nu. Ja, det er godt. Så skal han hive ned i elastikken. Hiv ned i elastikken! Det er jo ned i elastik. Nå, Det har han gjort. Han har gjort Nej, det. det er godt. Det er godt. det. Så finder du lige stager der et eller andet sted. Se, så skal han ind til venstre. Ind til venstre! Ja, sådan. Og op! Ja, det er rigtig godt! Så skal han passe på, at han ikke... Ja, det er fuldstændig korrekt. Det er fantastisk! Det er flot Godt. stil. Pas på, at han ikke får den ned for neden. Det vil være så synd at starte forfra. Tiden er ved at gå. Kør den op, Bo. Hurtigt, Bo! Hurtigere. Tag nøglen! Tag nøglen! Hurtigt! Du skal ind til... Kom her, Bo. Skal ud, bank ud. Ja, luk op! Det kan godt, hvis han. Ja, det er godt, Bo, mand. Far er stolt af sin søn. Okay. Er han hård oppe i? No go in det! Var den tung? Ja, det var god. Det var god. 44 minutter tilbage og 4 nøgler. Lad os se, hvordan det går Hanne op i tårnet. Jeg er sikker på, at du ikke kan gætte, hvem jeg er, men
Men det er faktisk ikke det, du skal gætte. Du skal jo gætte en gåde mere, ikke? Hvis du kan, ikke? Hvordan synes du ellers, jeg sådan ser ud af? Napoleon? Nå, ja. Nu må vi jo se, om det var ham. Men nu skal du i hvert fald lige have en gåde, ikke? Og måske skal du have en nøgle med ned til dine kammerater. Er du klar til at få gåden? Så får du den nu. Hør godt efter. Det er 2 slags tøj. Overtøj eller fartøj. Enten til at dække kroppen, eller til at bryde bølgetoppen. Hvad er det? Lad tiden regne. Det er 2 slags tøj. Overtøj eller fartøj. En vest, en kajak, Overtøj eller fartøj. Fragtskib. Eller til at dække kroppen, eller til at bryde bølgetoppen. Isbryder, jakke, frakke, overtøj, frakke, jakke, anorak. Desværre, min ven, tiden er løbet ud. Svaret var kutter. Desværre, vi må nok heller lige kaste nøglen ud. Det var en skam. Nå, hun fik den ikke. Okay, men Bo står klar nede ved vandet. Som du nok kan regne ud, så gætter hun ikke. Så du må hoppe på benene, hvis du tør. Du må også kravle ned. Nå, den er lige det går derude. hurtigere, hvis du springer. Hvor til springer vi? Det gør vi nu. Se der. Og pas på brandmanden der. Kom, tiden går. Ja, du må ikke tage. Hop. Ja! Det gør vi. Nej, hvor er det flot. Han kommer op igen. Godt. Den er helt derude, Bo. Hold lidt til højre. Ja, ikke for meget, så han kommer ind i brandmanden. Det er godt, Bo. Fin stil. Det er godt, Bo. I munden med den. Og så svøm. Får han ikke et kampråb? Jo. Kom så, Bo. Lige on ladies. Så er vi spil. Det går jo fint. Hvor har du en brænder op? Det er sandt, du mere. Nej, Så I to. Det er familieprogram. Så tager jeg og hold den i munden, Bo. Hold den i munden. Ja, så kommer der bare op af. Det er godt. Du må ikke falde derhjemme, mand. Jeg kommer ned og henter noget. Og hvad så? Ja, men ikke pas på ikke komme for langt ned, fordi hårdt kommer op igen. Det er godt. Tag du nu. Og så kommer jeg der, mand. Okay. Så. Så er det afsted. Den 5. nøgle er i hus. Så klarer vi en. Hvor er han rød? Så skulle jeg nødt til smutte ham. Ikke? Ja. Nu må I være rigtige venner for ham. Så vi smutter der det her alle sammen. Det var godt bare stræk. Bo, prøv at høre her. Du bliver lige her et øjeblik og får lidt tørt på, og så støder den til os lidt senere, okay? Nu må du sgu ikke Vi falde har ned 5 i. nøgle. Okay, lad os komme. Sige, som far så søn. Når far bliver våd, så skal søn ikke også være det. Det blev han. 5 nøgler har I. Og nu skal I ud og klatre. Eller en af jer skal ud og klatre efter den næste nøgle. Og det er ikke sådan en helt almindelig klatretur. Hvem skal det? Det skal være en mand. Jeg er ikke god til at klatre, og så er jeg kun en. Ja, så må jeg jo klare det. Det er Mækken,
som her får et lille bælte, som skal påmonteres. Jeg er lidt Jeg vil højt. gerne have dig ud igen. Har du lidt højdeskræk? Hvis det kun er lidt, så tror jeg, det går faktisk. Okay. Hiv det lige der, Thomas. Du har da taget på, ikke? Ja. Jeg er bare så fed. Du er så fed. Så fed. Voilà! Spænd dig på som det første. Spænd dig fast, okay? Godt. Nøglen den sidder oppe i loftet, og nu skal Meg danne sin egen stige og kravle op efter den. Jo. Han skal lige først spænde sig fast. Han skal kravle op via de der jernstænger, der er. Man ligger nogen på gulvet. Nøglen, den er deroppe i loftet. Yes. Så skal du lige lave sådan en stige deroppe, af. Det går ikke godt, det her, tror jeg ikke. Prøv nu at høre. Jo, det er sådan nogle penge. Meg, han skal have rebet ind mellem armene før. Det er meget vigtigt. Rebet ind mellem armene. Du skal rebe ind. Meg, du skal have rebet ind mellem armene. Det er vigtigt. Det har han haft længe jo. Godt. Okay. Kom, Molly. Ja. Ja, det går skide. Der hænger nogen til højre for dig også, Meg. Yes. Den skal du lige bruge, den der til højre. Ej, det går skide godt, det går godt. Ej, var du god. Det er godt nok. Abe, kom. Det er derfor han kan kravle. Det er derfor, han laver den sang. Kom. Abe, kom så. Og tag den negl. Yes. Du er godt på vej, Meg. Det er simpelthen skide godt. Og der er masser af tid, masser af tid. Foran, så må han godt have lov at hoppe ned. Ja, når han får den, må han gerne have lov at hoppe ned. Så må du hoppe ned. Shit. Det går godt. Ja, det er hårdt nu. Ja, nu er vi blevet holdt Meg, for. du mangler simpelthen kun én. Det er Når rigtig du godt, det får der. den i der, Meg, ikke? Så kan du faktisk lige nå den med den anden hånd. Ja. Kæft, var du god. Så er du lige nå den. Ja, det kan jeg. Kan du? Nej. Jo, du kan. Jeg tror, han mangler lige præcis Mangler en. du én? Ja. Det var ikke godt. Meg, det er bare op igen, du. Op igen, Meg. Kan du? Det er bare halv tid. Ja. Nu bliver det bare hårdt. Ja, nu skal du satse, så nu skal du gå til. Det kan være, at det er en fordel, hvis han har en stav med op til det sidste trin, så. Du skal have en stav med op til det sidste trin. Meg, du skal huske, du skal også have tid til at spænde dig af, ikke også? Jo. Ja, så skal du godt nok til at skynde dig lidt, jo. Du skal... Du skal godt nok til at... Meg, du skal komme ud nu, Meg. Skal jeg komme ud? Ja, det skal du. Meg, kom nu. Nej, lad ham prøve. Lad ham prøve. Det er... Shit. Bare lige an. Okay, kom ud. Bank på døren. Kom så. Ja, lidt Jeg er sgu ked af, jeg var så tæt på. Ja, skid med det. skøn figur. Som abe. Det var godt, det ikke var mig, der. Jeg kunne sgu ikke gøre det. Okay. Høj. Ja, vi mangler bare kun én. Vi mangler kun én, og vi har 36 minutter. Ja, Okay. Hej Jotle. Hej. Hej Meg, hej Hanne. Jeg mener ikke, vi har taget en overvægt. Jeg synes simpelthen, du er noget af det slagviste, vi nogensinde har haft derude. Det var i hvert fald ikke derfor, det gik galt. Godt gået. Han var da helt vildt. Så har vi Sønneke tilbage. Velkommen til. Velkommen skide godt på. Så er I så fuldtallige. Skal du ikke have sardinen med? Så er I så fuldtallige, som jeg overhovedet kan blive på det her tidspunkt. Og det næste valg, det giver næsten sig selv, fordi det skal være en kvinde. Jeg ved ikke, er du sulten? Ja. Er du sulten, for du får nemlig garanteret en runden om herinde. Det kan du tænke lidt over, hvis du gør dig klar. Er du klar? Voila! Godt. Nøglen hænger for endevæggen. Hun skal hen over de 5 cylinder, balancere henover og have fat i den. Okay? Sig det. Ved hun, hvad hun skal? Bare med at holde tungen lige i munden. Du må ikke løbe henover. Du må ikke løbe henover, nej. Du skal kravle eller mave sig. Kan de rulle? Læg dig ned på Det kan maven. sagtens rulle. Så skal du passe på at holde balancen. Prøv at lade være med at sige for meget, for hun skal koncentrere. Jeg tror, det er cirkusprinsesse. Ja, det er godt, at det er en cirkusprinsesse, vi har derinde. Hold dig på måtten. En gang til, Hanne. En gang til. Yes! Du kan, vi ved det. Bare der er god tid til det. God tid. Ja, lige så stille og roligt og hold balancen. Koncentration. Concentration. Er det sådan? Er det på fransk? Ja, nu skal du bare se. Nu skal du bare se, Det Hanne. kan være, hun skal fokusere på nøglen. Du skal kigge efter nøglen. Kig efter nøglen. Så. Ja. Op igen. Op igen. Der er god tid, så slap af og kig efter nøglen. Det er da pisse svært. Nej.
Det kan være, det er nemlig en fordel at kigge på noget stationært. Bare lige kig direkte på nøglen. Ikke tænk på det der, men I kan rulle. Rulle. Ja, det gør de sgu. Nej, den til at rulle. Kommer I øje med tiden? Du får virre igen, mand. Nej, det klarer vi ikke, dog. Det kan godt være, hvis hun lige får ro og koncentration. Så prøver vi lige at bestille så, ikke? Så prøver vi lige her. Så. Det kan være, hun må gerne kravle også. Kan hun ikke jage? Sidste forsøg, Hanne. Kan hun ikke jage springe? Prøv en anden taktik. Ja, stil dig op med spredt ben. Hun må ikke løbe. Du må ikke løbe, men noget andet. Kravle. Jeg tror altså ikke på. Nej. Kravle. Nej, kom ud. Du kan lige så godt komme ud. Kom bare ud, Hanne. Kom ud. Der er masser af tid nu. Ja, men hun kan sgu ikke. Det er umuligt. Okay. Det er umuligt. Det er svært selv for en cirkusartist. Ja, det er sgu det er jo helt umuligt. Okay. Stadigvæk. Er der nogen, der har klaret den der? Ja, der er nogen, der har klaret den. 5 nøgler har vi stadigvæk, og 32 minutter. Efter perspektiv. Det er travlt, hva'? Herinde i kammeret for kanonkugler, her hvor Napoleon i gamle dage gemte alle sine kanonkugler, der er opgaven egentlig meget enkel. Den her tunge kanonkugel skal smides op i den tønde, og så selvfølgelig ikke den her, men en anden kanonkugle skal op i den, og en tredje kanonkugle skal op i den der. Og så er der bare lige det ene problem, at man må ikke kaste dem, det skal gøres ved hjælp af sådan et springbræt, så det er måske ikke så nemt, som det umiddelbart kunne lyde. Lad os prøve at se, hvordan det går. Du overlever vel? Ja, det ville være synd for den danske sangskat, hvis du skulle miste dig her. Altså, tiden går jo, og tingene begynder sådan at lige på vippen. Det er den her udfordring også bogstaveligt talt lige på vippen. Du får brug for en sprængfyr med både sprængkraft og præcision. Men hvorfor skal jeg gå? Hvorfor skal jeg gå over bro her gang? Hvad med dig selv, så? Jeg kan sgu springe. Overhovedet. Undskyld. Du skal ikke springe så højt, det vil sige, det er fra den her højde. Ja, det er godt med dig. Nej. Ja, det er det nemlig. Ja, Bo. Ja, okay. Bo, det er en springfyr. Hvis du vil svømme, så vil du også springe. Fars dreng skal ind nu og springe fra fars nøgle. Voila! Godt, Bo. Så, Bo. Så gør du nøje ud. Nøglen bliver udtrykt af sig selv, når han får en kanonkugle op i hver af de 3 tønder. Han skal placere en kanonkugle på vippen, som han er i gang med, og så skal han springe ned og få den til at flyve gennem luften. Så skal du op og springe dernede, og så Gå hen til døren og råbe højt. Og så skal de op i de der bøtter der. Ja. Ja, det skulle jeg nok have været dig, du. Det var den første. Hvor mange skal han op? Du skal have 2 til. 2 til, Bo. 3 i alt. Det er fantastisk, Bo. Har du været i cirkus før, Bo? Ja, det var hjemme i Aarhus. Det er godt, Bo. Kom så. Der springer han for hårdt. Det er lidt for hårdt. Det gør du lige, var hård nok. Ja. Som man siger på jysk. Det var heller ikke sammen i kuglen. Ja, men du kan godt, Bo. Ej, Bo. Det kunne være, at det lige var blødt nok. Det er ikke lige af dem, dog. Så, Bo. En gang til, Bo. Bare bliv ved. Det er godt ikke af det. Der er fin tid. Der er fin tid, Bo. Det er godt, Bo. Ej, han skal hen. Kom så, Bo. Så får du nok lige indstiller det hele. Ja, det er skide godt, den taktik, du laver der. Nej, hvor var det sådan. I holder selv øje med tiden. Ja, han døjer også med at se det, den anden røve. Sikke et tog, der er det nu. Ja! Husk nøglen. Husk nøglen. Husk nøglen. Bo. Han er god. Får vi kamera? Ja, det er Kammerum. Sådan! Godt, og vi er gået til den. Vi har fået 6 nøgler. Lad os komme ned til 10 ord. Skal du gå ned og hjælpe til senere?
nøgler. Tillykke med dem. Så er det et godt stykke af vejen. Vi skal have sat nøglerne i tierporten hurtigst muligt. Ja. Og så skal vi jo, vil I ikke frygtelig gerne have Mia tilbage på holdet? Jo. For endnu. Tumling! La prisonnière! Jeg så ham slem med dig. En hård med dig. De 6 nøgler er i. Det betyder, at vi nu skal ud på de vilde borger. I skal ud og skaffe ledetråde, fordi på et eller andet tidspunkt formoder I meget gerne vil have en bagved og hente skatten. Men allerførst, så skal vi have det kloge hoved op i tårnet. Du kommer lige fra det ene kloge hoved op til et andet klogt hoved. Vismanden i tårnet. Ham kender du efterhånden. Lidt lille smule, ja. Ja, afsted det går. Væk med dig. Og nu gælder det. Ja. Det gør det nemlig. Og det allerførste vågestykke, hvis vi lige sådan skal prøve at se, hvordan det er gået indtil nu, så har alle jo faktisk skaffet... Nej, der er en, der ikke har skaffet en nøgle. Hvem kan det være? Hvem er det nu? Det er... Jamen, prøv nu at høre, jeg har skaffet nogle gode folk. Der er visse ting i livet, man ikke kan snakke sig ud af. For eksempel det første vågestykke. Og det skal du udføre. Skal jeg gøre det? Det er der ingen vej udenom. Jeg har det gode før. Ja, sådan er det. Men det bliver ikke lige nu, for først skal vi et smut i rådet. Og lad os se, hvordan det går der. Ærede medlemmer af rådet, tiden er inde. Vær klar. Lad den første tidsjæger træde an. Godt. Nu er vi så kommet ind til det sted, hvor rådet ligger, okay? Det er herinde, at man kan dyste om at få noget mere tid i Tiergården. Okay, er I klar til det? Men hvis du går ind først, okay? Tag frem med lysemæk. Når I når frem til Tierporten, har I 2 minutter og 30 sekunder til at jagte bojarder i. Repræsenteret ved perlerne, som I her hælder i tidsmåleren. Du får nu som den første chancen for at skaffe dit hold 20 ekstra sekunder i Tiergården. Men først skal du dyste mod et af rådets medlemmer. Og du, Mæk, skal dyste mod strategiens mester. Træd frem. Pindene fjernes fra venstre mod højre 1, 2 eller 3 af gangen. Den, der fjerner den sidste pind, har tabt. Du lægger ud, Mæk. Desværre, Mæk. Du fortsætter med uforrettet sag. Lad den næste træde an. Godt, Jørgen Bøger, du. Han går varm herinde. Det er jo et træde frem i lyset. Også du får chancen for som kaptajn at skaffe dit hold 20 ekstra sekunder i jagten på guldet, når I når frem til Tiergården. Men først skal du duellere mod et af rådets medlemmer. Og du, Bio, skal duellere mod ildens mester. Træd frem. Fat pergamentet. Og samtidig med ildens mester sætter du ild til dokumentet. Den af jer, hvis stykke papir først, hvis flamme først går ud, eller den af jer, der først taber papiret, eller smider det, har tabt. Værsgo. Desværre, Bio, der er ikke flere flammer. Du må få gå videre med uforrettet sag. Lad den sidste tidsjæger træde an. Det er dig, Hanne.
Damen, du får nu som den sidste muligheden for at skaffe jeres hold 20 ekstra sekunder i Tigergårdens skaftkammer. Men også du skal duellere mod et af rådets 6 medlemmer. Og din kompetens bliver erindringens mester. På et øjeblik vil jeg afsløre 12 kugler, 3 farver placeret i tilfældig rækkefølge. Opgaven er at huske så mange som muligt fra højre mod venstre. Værsgo. Jeg skal jo ikke vise. Tillykke. 20 ekstra sekunder, så du hænger op tidsmåleren. Her kan du hænge her. Du kan nu fortsætte sammen med holdet. Og med denne vundne duel har holdet nu i alt 2 minutter og 50 sekunder til rådighed i jagten på de gyldne royaler. Tak til rådets medlemmer. Hvad så? Yes, jeg vandt. Du vandt. Så går vi ned. Som den eneste skaffede du 20 sekunder. Rigtig godt. Det vil sige, at vi har 2 minutter og 50, når vi skal finde guld i Tigergården. Det er godt. Og Jørtle, Hvad nu? Thomas valgte dig til første vågestykke. Ja. Så følg efter, pas på tid. Held og lykke. God til en. Ja, god til. Imens så folder vi andre hænderne og håber på, at det går godt for Mia op i tårnet. Hvordan Napoleon nogensinde fik bygget det her fort, det er mig en total gåde. Men det er jo ikke dit problem, det er jo mit problem. Men nu skal vi jo se, om du så kan klare denne her ledetråd. Er du klar til den? Nå, det var godt. Ja, den første ledetråd kan man være, hvis man er ophavsmanden. Den første ledetråd kan man være i håndværkerstanden. Den første ledetråd er den, der har vundet, når slutningen af turneringen er oprundet. Hvad kan det dog være? Det første var ophavsmand. Og man er i håndværkerstanden. Den første ledetråd er den, der har vundet, når slutningen af en turnering er afrundet. Hvad kan det så være, man er? Så er man jo det samme, som hvis man er ophavsmanden. Ja, Man kan også være det, hvis man er i håndværkerstanden. Er du helt på vildspor? direktør eller Ja, det... leder, Men er det, når turneringen er afrundet? vinder? Ja, desværre, min pige. Desværre, min pige. Der var ikke noget at gøre. Du må se, om du kan finde svaret et andet sted sammen med dine kammerater. Okay. Hvis du vil være så sød og løbe ned til det. Tak skal du have. Tak skal du have. Det var sødt. Ja, kaptajn Bio, så gælder det jo.
holdes første eller anden ledetråd, hænger man det gået mere op i tårnet. Derude hænger en lille lerkrukke. Den skal du sådan set bare ud og have smadret med den her. Fordi når du får smadret lerkrukken, så vil der ske det, at ledetråden, som hænger i den anden ende af stolen, den vil komme ned til dig. Og ja, dit vej, det er sådan set bare ud over Atlanterhavet. Skal du bare lige den vej der? Det er sådan set bare lige ud, og jeg vil lige give dig lidt hjælp her med det første stykke. Sådan. God tur. Husk kæppen til at slå med. Husk kæppen. Ja. Sådan. Kom nu! Bare på. Det går godt. Kom nu, Bio. Det går fint. Ja, det klæder dig godt her. Godt. Kom bare afsted. Det er skide godt. Ja, det er rigtig godt. Ej, hvor er du god. Det skal godt, Bio. Ej, hvor er det godt. Ja. Du kan holde ved længere nede, måske på toget. Ja. Det falder ikke. Bare lige stille. Ja, det er godt. Der er ikke tid til det her. Det skal den gøre. Det skal hænge i ryggen. Det er fint nok, du skal hænge sådan. Du skal hænge sådan, Bio. Det er okay. Det er farligt. Nej. Ja, det er fint. Du hænger godt. Ja. Du er lige ved at være der, Bio. Det gør han, så når han bare hænger i ryggen. Godt. Hej. Det er flot, det der. Der er også i den anden side, nord. Du trækker jeg til mig. Ej, hvor er det godt. Det er vildt godt, det der. Hej, Mia. Velkommen tilbage. Fik du den ikke? Okay. Der er et håndtag derude. Helt ude på uden. Ej, hvor er du god. Bio, nu skal du se, om du kan komme til at slå krukken i stykker med stangen. Okay? Du hænger fast. Du hænger fast. Du har en god sele på. Bare roligt. Der er ikke noget. Du skal lidt længere ud, tror jeg. Bio, så kan du trække i det håndtag, der sidder på dit bryst. Og så kan du komme lidt mere i niveau med krukken. Så ryger du lidt ned. Hvis du slipper rebet, du skal slippe rebet, så skal du trække i håndtaget. Det du hænger der alligevel. Hvad siger du så? Træk i håndtaget. Det er her. Ja. Godt. Hænger du stadig? Du hænger stadigvæk. Det er fint. Bare roligt. Det er fint. Så slip det der tov, og så prøv at se, om du kan slå krukken i stykker. Det kan du godt nu. Go for it, man. Prøv at slå til den. Du Jamen, hænger jeg kan fint. godt Du er helt sikker. Ja. Prøv at se, om du kan komme til at svinge lidt. Jeg svinger jo fejl vej. Se der. Prøv at... Du er så tæt på. Og den er fastpinden, så. Ja! Yes! Der var den! Ledetråden er foran dig! Ej, hvor er du god! Godt, Bio. Det er bare herovre. Hvad står der, Bio? Jamen, jeg kan sgu ikke skrue den af. Du skal bare skrue. Det kan jeg ikke. Prøv at skrue på neden. Jamen, det gør jeg også. Det er ikke løsen. Prøv for oven så. Det er en af enderne. Ja, bedre for oven. Ja, roligt. Nu er ikke noget mere tabe det. Nej. Nej, helst ikke til. Ej, hvor er det godt klart. Nå, det er godt. Ja, hvor er det godt. Du skal nok skynde dig lidt. Bare put det. Okay. Bare sig, Ja, hvad det der er står. godt. Det er en roman. Det er bøger. Det er en bog. Roman. Står der roman? Ja, det er roman, og det er en bog. Nej, det ved jeg sgu ikke. Roman, ja. I har allerede forholdsvis. R-O-M-A-N. Ja. Godt, skal vi satse på, at det er bog, eller skal vi gå efter nogle flere? Det er godt. Bio, vi ses lige om lidt. Var det godt? Der er nogen, der kommer ind. Ja, det håber jeg sandelig da. Du ser helt svimmel ud. Bio kan andet end at jodle. Det er da klart, hvem vil ikke være i den situation? Men han fik jeres ledetråd. Var det den første eller den anden? Hvordan gik der? Jeg fik den ikke, desværre. Okay, så var det den første, så meget desto vigtigere. Nu er der en af jer, der skal herned til slangerne, som bor hernede. Og der bruger vi jo den boyardeske terning. Den har 4 sider, og I vælger nu hver en side. Bo. 1, 2, 3 eller 4? 4. 4? 3. 2.
og 1. Okay? Nu ryster jeg. 1. Mia, kom her. Mia, kom her. Mia, du kan godt. Nu tror du skal ned til slangerne, ikke? Det skal du slet ikke. Hvad siger jeg så? Du skal noget, der er meget værre, og hvad det er, det finder du ud af den vej. Så vi prøver lige. Nu har terningen lige pludselig kun 3 sider. Så er der 3 sider tilbage. 1, 2 eller 3. Hvad siger du? 1. 1. 2. Det er 3 så. 3. Prøv at holde nu op. Det blev 2. Ej, det er nok godt. Altså, Hanne, vi er bagved. det kan du sagtens. Okay? The snake movement. Stil herhen. Her er stigen. Her er holdet. Okay? Husk nu, ikke cirkus hjælpeløs nu. Værsgo. Okay, vi snakker til dig hele vejen. Ja, vi støtter dig hele vejen. Okay? Lige Indiana Jones eller et eller andet. Og man kan... Det gør ikke noget. Det gør ikke noget, så bare de kan. Okay, Hanne, husk ordene, eller ordet, det sidder på 2 slanger, opdelt i 2 stavelser. Okay? Så går vi til Jamen, nej, vi skal ikke den anden vej ned. Jeg går altså ikke ned i den slange der. Det gør jeg simpelthen ikke. Kom på den anden side så. slangen er imens, eller hvad? Se her, Hanne. Prøv at se lige sød. Prøv at se, hvad Camilla Se tager. her. Kom. Du kan se, om der ikke står noget. Jeg tror desværre ikke, der står noget på den øverste. Kom, Hanne. Tiden går. De er søde. Du må gerne gå ned i den anden side, hvis du vil. Og de er ikke så slemme, Og I holder som på de ser stigen, ud så til. hun. Og så snakker I til hende hele tiden. Janne, så bare slap af. Tænk på dine elever hjemme i skolen. Hvis du ikke klarer det her. Ja, det er fint, at Ja, pas på, du ikke træder på det. Ved du hvad, de er mere bange for dig, end du er for dem. Nej, det tror jeg altså ikke på. Du er nede. Godt, Hanne. Kigger du bare bag på den op. Hanne, prøv at se. Ind til venstre, der er der et skab. Ind til venstre er der et skab. Ja. Du skal rykke i de der hvide håndtag, rykke den vandret ud, så prøv at se. Prøv, der ligger bare en slange på, ikke også? Kom, opmunter hende lidt, ikke? Det er med vilje. Prøv at kigge på bag på det. Kom, Bo, du kan sætte herhen. Du siger lidt, men det er bare... Bo, kom. Det er ikke så slemt at røre ved, og de gør ikke Du noget. kan se det der, ikke? De er meget, meget søde. Det hvide håndtag. Hanne, det er godt. Prøv at tage det ud. Sådan noget.